hey, skal vi spille noget Minecraft, hvor vi skal oversælge alt det her. Jeg har 35 brød, og 3 stacks, og 50 køkkerbeans. Joachim skal også begynde. Og det her er vores lille blok, hvor det gør. Ja, også mig. Men Joachim venter på mig, når han skal til at rank op, hvis jeg ikke kan rank op. Nå, han skal også. Okay, det er skal vi gå ned i vandmarkedet? Og hvis vi klarer det her, så er vi fandme good guys. Vi er heroppe. Ja. Jeg løber forrest. Nej, Joachim burde løbe forrest. Men nu går vi bare lige over og træffer ham først. Han er løbet væk. Han er inde i... Ja, så venter vi lige på Joachim lidt. Vi skal lige vente på Joachim lidt. Fuck, det er lækker hos mig egentlig. Ja. Joachim, er du klar? Eller skal jeg bare gå forrest, eller hvad? Okay, Joachim, jeg er lige bag dig. Og han er også lige bag dig. Vent. Nu! Der er en hernede foran, hvor de var, hvor de delte brød. Jeg prøver at dræbe dem. Ja, fuck. Jeg var røget ud. Fuck, det er mærkeligt. Døde jeg? Har du dræbt ham? Men du har stadig mine ting, Gas. Har du ikke mit brød? Eller vent, jeg vil lukke lige ud mit Minecraft. Dude, jeg er ikke død. Der lå masser af ting, men det var ikke mine ting. Hey, jeg fik en challenge. Nå, jeg skal fandme også. Jeg kommer ind. Men det er fordi, jeg står i vejen, og du står i vejen. Jeg må ikke kunne komme til. Jeg er snart. Jeg har set brødet. Hvor kunne du sælge køkkenbeans? Nå ja, det her. Ja, jeg skal nok stå lidt her lidt. Drenge skal stå her lidt, så I må gøre det lige passe på. Jeg har 33k. Vi kan godt komme op i dag, hvis vi gør. Jeg har 33k. Jeg synes, vi skal campe lidt. Jeg står her.
en enchanted sværd lige nu. Jo, Kit. Jeg kan starte. Nej, Kit startede lort. Bare skriv Kit, og så skal jeg starte smartere. For eksempel hvis vi har skrevet Kit, så ej, du må ikke skrive lag. Du må ikke skrive lag. Det må man bare ikke. Se, hvis jeg skriver skråstreg Kit, så står der Kit hej, starter, pirat 2. Synes du, vi hygger os? Men ikke på den forkerte måde. Hygger man. Ej, du skal ikke gå ud. Det er ikke den, hvor jeg er den. Jeg ved ikke, hvad jeg troede det ikke på. Hey, nej, du slår til mig. Der er en ovenpå. Hun er stået. Ja, du er død. Der var ikke noget godt. Ja, jeg går. Joachim, jeg går tilbage i min celle, og så lægger den til. Jeg har noget bedre armor til dig. Jeg fik det. Ja, lige meget. Jeg fik det bare en, jeg dræbte. Ja, Joachim, jeg går... Joachim, synes du, jeg skal sælge mine 3 stacks iron? Det gør jeg ikke. Jeg tror, jeg går et andet sted. Jeg går ned og miner. Jeg går ned og miner, så... Nå, jeg går i minerne. Jeg har både tools til iron, den rigtige mine, og så har jeg til træmine. Jeg tror, jeg tager den rigtige mine. Altså, den, hvor man kan mine med sten. Så kommer du bare, hvis du har lyst til den. Nå, Joachim er her allerede. Yeah. Jeg havde taget masser af enchanted med. Så. Udover de du fik, så tog jeg 5 enchanted jernøkser med, jernpickaxe med, og så tog jeg også lidt nogle jernøkser. Den er meget svær at undgå. Ja. Ja, det er der. Der er meget tillæg, synes jeg. Men der er faktisk kommet nogle nye ting på det sidste. Det er faktisk, det er jo en helt ny server, så regner også med, at de begynder at...
Jo, der var en lille ekspert. Er der? Skal vi nakke den? Ej, nej, jeg har altid fået du for ting. Hej, okay. Hvad? Nå, det er ham der, vi snakkede med i går. Ham der ham der, vi lavede det der. Nå, jeg tror ikke, mine seere gider at se på af mig. Jeg tror, det er stoppe min optagelse. Og pas godt på hinanden. Så ses vi vel bare senere. Hej!